midt i blandt os findes spor fra naturen og historien, som vidner om, hvor vi kommer fra og hvem vi er i dag. UNESCO har samlet en liste på 874 steder. Steder, som har så enestående værdi, at de fortjener titlen verdensarv. Grønlands bidrag til verdensarven er Ilulissat Isfjord. Et naturvidunder, hvor den grønlandske indlandsis gennem årtusinder har kælvet isbjerge, der sejler ud gennem en 50 km lang isfjord. Sermekujas lækhed er gletsjeren ind i bunden af isfjorden, og den er en af de største i verden. Et landskab af sne og is, der bevæger sig. En stor del af Grønlands indlandsis løber sammen her og presser sig ned gennem kløften og ud i isfjorden med en fart på 40 meter om dagen. Sermekujaslæk er den hurtigste gletsjer på jorden, fordi den løber i en over 1000 meter dyb kløft, så den får helt anderledes fart på end almindelige gletsjer. Den flyder faktisk 100 gange hurtigere end normale gletsjer. På sin vej ned gennem kløften bliver gletsjeren flået åben. De tætte lag af komprimeret sne fra årtusinders storme falder fra hinanden som skyskraber i et jordskælv. Og når Sermekujaslæk kommer ned til mundingen af kløften, går det stærkt. Det larmer som 10 tordenvejr på samme tid, når de gigantiske isfjelde brækker af. Lydtrykket er så kraftigt, at mikrofoner klapper sammen. Det er ikke til at se, hvor Sermekujaslæk ender, og isfjorden begynder. Når gletsjeren brækker af det faste land, forvandles den til en flod af vraggods, efter den før så urørlige Sermekujaslæk. Det er en kværnende malstrøm af isfjelde større end skyskraber, isgodser, grødis, sten og grus. Fjorden er kun målt nogle få steder, 1000-1500 meter dyb. Grønland er som en kæmpe skål af is, som løber ud der, hvor der er huller i kanten af skålen. Ilulissat Isfjord er et af de største huller, og isen vælter ud i en evig strøm. Mundingen af isfjorden ud for Ilulissat er meget lavvandet, så isbjergene løber på grund og hobes op, indtil de river sig løs under stort rabalder. Det er isfjeldsbanken, der spærrer udløbet. Denne dannede, da gletsjeren gik helt herud for 8000 år siden. Der ligger mange kæmpe store isfjelde og venter på at komme ud. Det kan tage år. Først skal de tabe vægt ved at smelte i vandet, og så skal de rokkes løs af strøm og tiden. Imens forsvinder alle de mindre isgodser ud i diskobugten, og vandet ligger åbent, og fiskerne kan komme til i deres joller.
Isfjorden er rig på liv. Smeltevandet fra indlandsisen indeholder store mængder næring, og når isfjellene smelter, frigives der luftbobler, der ilter vandet som en gigantisk akvariepumpe. I over 4.000 år har mennesker levet af Isfjorden. I dag fanger små line både hellefisk, en kostbar delikatesse, der eksporteres til hele verden. Den dag i dag er det et af Ilulissats vigtigste erhverv. Hellefisken er et af beviserne på Isfjordens naturvidunder. Man kan smage den. Og på hotellerne i Ilulissat serveres grillet hellefisk med syltet kvæg, som opfylder selv den mest kræsne drøm om naturlig mad. Verdensarvsområdet er ca. 120 km langt og 40 km bredt. Det strækker sig fra isfjeldsbanken i vest til gletsjeren Samekujaslek og indlandsisen i øst. Dette stykke verdensarv bestyres af UNESCO Site Manager Naja Habermann. Her der har vi den officielle UNESCO-varde, som markerer indgangen til det fredede område. De står hele vejen langs grænsen af det fredede område, som sådan en perlerække af varder, der markerer fredningsgrænsen. Her i toppen der har vi UNESCO's logo, som består af en cirkel med en firkant indeni, og det symboliserer henholdsvis naturen og kulturen. Der er fri adgang til området. Man kan slå lejr og overnatte og tænde bål og købe jagt- og fisketegn. Undtaget er de arkeologiske udgravninger af bogpladsen Samamiut, og her må man ikke færdes uden for de afmærkede stier. Fra forbjergene ved Samamiut er der fri udsigt til de strandede isfjelde på Isfjeldsbanken. Isfjorden har været kendt blandt forskere i 150 år, men det først efter optagelsen på UNESCO's verdensarvsliste i 2004, at turisterne for alvor har fået øje på den. Vi er i Arktis, og der er langt imellem byerne, og vi er meget få mennesker. Og det vil sige, at når der kommer mange flere turister til Grønland, så påvirker det naturen i høj grad. Og det gør det især i form af nedslidning af planter og jordlag, som er et stort problem i Arktis, fordi at vi har meget kort vækstperiode om sommeren. Det er koldt. Planterne har ikke lang tid til at komme tilbage, og vi har måske kun så meget jord nogle steder. Det vil sige, når det først er væk, så kommer der ingen planter tilbage. Det vi ser her, det er et meget fint eksempel på, hvordan helt almindelig fodgængerfærdsel kan påvirke den arktiske natur. Den her sti er 3 år gammel. Den blev bare mærket. Før det, der var sådan fuldstændig uberørt natur. Nu har vi en 2 meter bred sti, hvor planterne ikke kommer tilbage igen. De har kun 2 måneder hvert år til at vokse i, og det er ikke nok. På det mest befærdede stræk fra Ilulissat ud til forbjergene ved Samamiut, er der bygget stibroer for at skåne landskabet mod nedslidning. Samtidig bliver det mere komfortabelt og ikke mindst mere sikkert at færdes i landskabet. Men hvis man vælger at færdes uden for stierne, og det må man som sagt gerne, så er det på egen hånd, og man må klare sig ligesom grønlænderne. Det, der er vigtigt, når man færdes i det her område, er, at man er klar over, at man er på fuldstændig sin egen hånd. Man kan ikke regne med at møde andre mennesker. Man kan ikke regne med, at mobiltelefonen virker. Og hvis du brækker benet bare 1 kilometer ude, er det ikke sikkert, at der kommer nogen og finder dig. Så du skal have ordentligt tøj på, ordentligt fodtøj. Gerne noget at spise. Fortæl folk, hvor du går hen. Så skulle du være på den sikre side. Og så er der selve isfjellene. Dem, som man kommer for at opleve. Men i virkeligheden er isfjellene meget lumske og fuldstændig upålidelige. De kan vælte det ene øjeblik fra det ene øjeblik til det andet. Og så skaber det nogle enormt store bølger, som kommer meget hurtigt. Man kan ikke se dem.
Og der har været ulykker netop her, andre steder langs kysten, hvor både turister og lokale er døde af at blive trukket ud af de her bølger. Dette er private optagelser af bølgen fra et væltende isfjeld. Heldigvis slipper folkene i båden i midten af billedet godt fra det. Men det kunne lige så godt være gået galt. Her i Grønland, der er vi ikke så glade for regler. Og det betyder også, at når vi laver regler, så er det virkelig kun fordi, der er brug for dem. Enten af sikkerhedsmæssige grunde, eller simpelthen for at beskytte naturen. Og det betyder, at de få regler, der nu engang er, vil vi gerne bede alle vores gæster om at følge. Det er ikke for at genere nogen eller begrænse nogen. Det er simpelthen for, at alle skal kunne have et dejligt ophold her og nyde vores smukke isfjord. Skulle du nu få brug for at træde af på naturens vegne, når du går en tur ud ved Isfjorden, så husk lige det her. Det bliver liggende for evigt. Det skal bare med hjem til byen. Det samme gælder alt andet affald. Derudover gælder der altså følgende regler og råd. Gå hvor du vil, men hold dig til stierne, hvis du vil være sikker. Ved de arkeologiske udgravninger af bopladsen Sermermut, må man ikke færdes uden for de afmærkede stier. Teltning på samme sted er kun tilladt et døgn ad gangen. Jagt og fiskeri er tilladt ved køb af jagt- og fisketegn. Motorkøretøjer, biler, motorcykler, knallerter, snescootere er ikke tilladt. Cykler er ikke tilladt.